Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video på Moody og Truckers kanal. Hej hej. Vi er på Rhodos. Hvordan vi kom herned, det kan I se inde på Nayas kanal. Så nu overtager vi simpelthen vloggen. Max han har vlogget hele ugen og kommer til at vlogge til vi kommer hjem, tror jeg. Så der kan I også hoppe ind bagefter. Nu er det altså mor og far, det handler om. Ja. Og vi står her på vores dejlige altan og kigger ud på en regnsky. Det er over i Tyrkiet, det regner. I dag der vil det ikke være så godt vejr, så valgte vi at sige, så tager vi ind til den gamle. Vi skal ud og opleve noget i dag, og vi skal med. Og her ligger musepigen med mors telefon. Det skal være en egen ja. Fordi du har brugt alt din data. Jeg har bare logget ind på min TikTok, min Instagram og min Snapchat. Jeg overlever ikke. Fik du en regndråbe? Mm. Ej. Det kan også være spyttet, det vi Hvad var det, guiden sagde, at hvad? Var der 300 solskinsdage? Ja. Det regner stort set aldrig hernede. Men det er godt sådan her selvfølgelig. Så vi er her. Og det gør det nu. Altså, nu skal vi have regndans. Ej, det er da faktisk ikke fedt. Hva? Åh, det regner meget derovre, mand. Det er slet ikke fedt. Jeg skal kigge på den der store sky. Wow! Hvad sker der, Fendt? Det ved jeg da ikke. Kom herud. Oh my god. Det er fordi, de har lige fået på regnen råber. Jeg tror, vi går ned i loppen nu. Hvad sker det, Max? Det er vækkeuret, vi skal op nu. Så. Hold da op. Mig, der har taget alle mine vigtigste ting med. Min AirPods og min sko og min telefon. Så kan jeg gøre det ordentligt. Hold da sko. Ja. Det er bare sådan brændt, men det er okay. Kan I høre, det regner? Jeg har lejlet lidt tømmer, men hvordan var det at ligge ude på badeværelsesgulvet og sove i nat? Jamen, jeg var meget træt. Nå, okay, du nåede ikke ind i sengen. Nej. Nå, der kommer Max. Jeg er frisk. Det her, det er The Old Town. Max har brugt med maven. Og hvorfor har Max brugt med maven? Det er, at Max har drukket deres vand. Max har fået vin. Hver dag, hele ugen. Og hvad havde Max fået at vide, han ikke Max? Drik deres vand. It smells like pupa and a hundekennel and very ulækre blomster. Hvad vil du gerne rette? Jeg vil gerne holde den. Og så lukker jeg også gennem her. Ej, jeg synes, at det er så. Hvad så, Naja? Jeg har lukket det bare her. Har du sgu alle tre ting blandet sammen? Ej, det ser også lidt ulækkert ud. Hva? Er Leila frisk? Mm. Hvor har Leila sovet hen i nat? På toilettet han. På toilettet? Ej, jeg kom op og sov. Jeg bar hende op i sengen. Så gik hun ned på toilettet igen og sov på jorden. Ej. Lidt for meget. Ja. Ja. Men Danmark vandt jo. Ja, det gjorde de. Ej, du ser sød ud. Virkelig fedt. Stykke beklædning. Lugter nejligt. Den må hun godt beholde. Den lugter, det lugter helt enkelt. Det er en, der står roligt. Hold da op. Der er lidt kaos her, fordi det regner altså rimelig meget. Det stormer helt vildt. Jeg sidder 1 cm for at blive ramt. Ja. Og folk derude, de er meget våde, og det var faktisk der, vi faktisk først havde valgt, at vi ville sidde. Men her er det bare mega hyggeligt, og vi skal til at have dejlig mad. Ja, jeg bliver altså op over her. Det vil jeg også. Prøv at købe det kaos, mand. For 2 minutter siden, der var alle de der bord fyldt med mennesker. Så er der break. Velfortjent break, fordi vi har virkelig gået og gået og gået og gået. Hvor meget har vi gået? Der står i hvert fald på min, vi har gået 10.356 i dag. Oh. Det er da meget. Det er da meget. Ja. På brosten. Ja. Eller små sten. Det er ret godt gået. Og hvor tid var vi her? Ret godt gået. Klokken 11:30. Vi er kommet tilbage fra byen og er landet på hotellet, og nu er der simpelthen aftensmad. Ja, det er der. Og det her er de bedste forårsruller in the
whole world, og så med taktiki. Tatsiki, hvad hedder det, mor? Tatsiki. Tatsiki. Jeg plejer at tage det. Hvis man siger her til aftensmål, så har vi forskellige sådan emner, eller hvad det hedder. Temaer. Temaer hver aften, og i dag der har vi tak mexicansk, og der er også pommes frites og sådan noget, og det er sygt lækkert. Ulla! Åh, hummus! Åh, det er direkte. Åh, Ulla! Mutti, din dreng. Som I kan se, så sidder vi og ser Sinterprisen live. Men det er sådan lidt vildt at sidde hernede på Rhodos og være så langt væk hjemmefra, og så, ja, ikke være der. Det bliver så spændende. Og også YouTuber. Oh my god. Det var selvfølgelig Morten, der havde fortjent det, fordi han er min søn. Hallego Mamma havde også fortjent det. Tillykke til jer. I laver også mega fedt content. Nu er det så spændende at se, hvem de næste priser de går til. Vi sidder i hvert fald virkelig her og bider negle og hygger og håber på det bedste for alle. Okay, nej og jeg, vi sidder og græder. Der kom din afskudssang, og jeg var bag. Der kom en kæmpe afslutning omkring Albert Dyrlund. Jamen, det var så rørende. Altså virkelig. Vi skal bare huske at leve i nuet, mens Albert, fordi det gjorde han. Og så tror jeg bare, at vi siger godnat for i dag. Godnat, Leila. Godnat. Godnat, blev der sagt. Godmorgen til en ny, frisk dag, som forhåbentlig bliver mega, mega god. Vi er simpelthen morgenfriske og klar, fordi vi skal på tur. Ja, vi er morgen. Hold da op, var der begejstring på her, hva? Vi skal simpelthen ud og se en sommerfugldal. Det lyder måske sådan lidt, men jeg tror, det bliver så spændende, for der skulle være millioner af sommerfugle derude, og det skulle være så smukt. Så afsted det går. Det viser sig, at det er fuldstændig umuligt at få en taxa til 5 personer her på Rhodos. Det er bare umuligt. Og det ville jo koste virkelig en bondegård, hvis vi skulle køre i 2 taxaer. Så nu har vi simpelthen været ude og leje en bil. Så lad os lige komme ud og se, hvad det er for en, vi skal køre i. Det er ikke en så stor bil. Hey, won't you pull me another? I'm going in. So wish me good luck. Yeah, gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn up the love. No, it is way too late, but det er bare afsted, det går i den her meget, meget fede Micra. Micra, ja. Det er nederen, hvis vi skulle have en cabriolet. Det var det, vi helst ville have haft. Men der kunne man ikke være 5 personer. Og så endte det ud i, at vi tog bare den billigste så. Men nu er vi altså på road trip. Det er godt, det ikke er os 2 og Max, der skal køre her, hva'? Ja. Ja. Det har ikke været godt. Nej. Nej. Jeg skal bare dyl og køre, har jeg hørt. I need a boost. Let's turn up the love. Skal I ind og se sommerfugle? Ja. Yeah. Nå, helt heldige var vi altså ikke, fordi nu er vi i den her sommerfuglepark. Og vi har lige fået at vide, at der ikke er nogen sommerfugle. Men der er katte. De er alle sammen fløjet der væk. Der fra oktober til april. Jeg havde glædet mig til at se så mange sommerfugle. Øv. Så mange mormor. Ja. Heldigvis så ved vi, at der ligger en zoologisk have et eller andet sted her i nærheden, så lad os tage derhen. Det der, det er så nok det nærmeste, vi kom en sommerfugl i den her park. Vi er ankommet til zoo, og det første vi ser er en hund. Ej, nu løb. Nå. Og det her, det er zoo. Vi skal ind og se. Jeg kan se, der er heste, Leila. Yay! Åh, hvor de søde. Ja. De? Men de er gode til juleaften. Ja, tror jeg. Ikke bide mig. Pis. Ej, for dælen. Wow, den kom meget tæt på mig. Er du en fin gelin? Jeg vil rigtig gerne have min telefon. Rigtig gerne have min telefon. Selfie. Altså, det er jo vildt, Max. Tænk, du sidder og ærer en strus. Det er en kæmpe tulle. Ej, hvor de bare tamme alle de dyr, der er i den her zoo her. Dem kan man også komme tæt på. Det er helt vildt, så tæt på man kan komme på de dyr her. Der er simpelthen banantræ lige her. Du ser, hvor mange der ligger. Ja.
Nu kan vi komme ind til sådan nogle aber herinde, hvor de faktisk kan sidde på en. Ja, en lemur. Jeg er bare med banana. Banana. You see, I told you they come for banana. They go crazy for banana. Ej, det er puffen. Åh. Oh. Ej. Oh my god. I told you they try and make selfies. Turn around so we can see you. Turn around so we can see you. This way. No, jeg tager et billede. This way. Vi hygger bare lige med nogle naboer lige nu. Det gør vi. Ej, hvor er det crazy. I like to move it. Ja, præcis. Det er fandme skørt, det her. Det er virkelig skørt. Nogle er også på. Nogle er mere populære end andre. Ja. Ej, hvor er de søde. Ja. Lemur societies. I have a queen. Okay? She is the queen. This one here. The boys are scared of her, and the fathers are terrified of her. Yes. See? Bravo, bravo, bravo. Bravo, guys. Well done, everyone. Det gør nok nogle vildtænder. Det skal da snart ud til tandlæge, tror jeg. Den tør jeg ikke give med fingrene, eller? Den suger jo. Nå. Ja, det må være bjerggeder, når vi nu kører rundt op i et bjerg. Ej. Der kommer der bare lige sådan nogle geder med. What? Hej, sikker. En dejlig aften er ved at være slut. Vi er kommet tilbage på værelset, og det lugter virkelig dårligt herinde. Hvad lugter det af? Kloak og lort. Men i morgen, så er det sidste dag, og vi skal nok bare være ved poolen hele dagen, og bare få en masse sol. Godmorgen til en ny morgen. Det er sidste dag på Rhodos. Far, datter, fight. Ej, nej, du må ikke skrige sådan. Nej, ja. Come on. Ui, hvor gøy! Ui, hvor er koldt, hva? Så kan man godt mærke, at det er sidste dag. Vi er hjem. Hups! Er du klar? Nå, men som I kan se, så hygger vi stadigvæk. Vi har været hele dagen ved poolen. Og efter vi har spist, så har Max jo startet en helt ny trend. Bare gå ind på hans video og se, hvad det er. Når vi er færdige med at spise, så fortsætter vi trenden, som Max og Leila ligesom fik i gang. Så vi skal selvfølgelig ned i byen. Trucker og jeg og Naja. Hej. Vi skal ned og finde det. Vi skal ned og finde det grimmeste, aller grimmeste outfit, som de skal have på i morgen, når de skal rejse til Danmark. Det bliver mega sjovt. Så indtages vores sidste aftenmåltid her på Rhodos. Juhu! Godt, og tak for en god ferie. Tak for en god ferie og god gave. Så er vi kommet ud og shoppe. Vi skal jo finde et eller andet. Lidt grimt til Leila og Max, som de skal rejse hjem i morgen. Det er jo en trend, som Max han har startet, så den fører vi videre. Ja, den tager vi. Ja, der er en Rhodos-bluse derovre. Ej, det skal jo se godt ud. Eller det skal jo se grimt. Ej, det er virkelig sjovt. What? At komme med en Rhodos-bluse, det er den mest kiksede ever.
til Leila. Jeg synes, den her, den vil passe så flot til Leila. Mau. Max, han skal selvfølgelig hjem i en Roders bluse med nogle Roders strømper. Ja, jeg siger bare godt, det ikke er mig. Prøv at finde den billigste hat, der står Roders på. Den kan han godt passe. Og shit, den er grim. Det bliver virkelig, virkelig sjovt at se, når Max og Leila de skal flyve hjem i morgen til Danmark i det der tøj. Ja, vi kommer i lufthavnen i Danmark. Ja. Det er så godt. Det ville da være lidt billigt, der den med den. Det er virkelig sjovt der. Det gør det aldrig mere, tænker jeg. Det gør det aldrig mere. Så fik vi shoppet, og nu glæder vi os faktisk vildt meget til, at vi skal hjem i morgen. Ikke fordi vi skal hjem, men fordi vi skal se Leila og Max i det her mega fede tøj. Det bliver fedt. De bliver ikke begejstrede. Godmorgen. Så er det blevet en hjemrejse dag. Ej. Og nu skal vi simpelthen ind og se, om vi kan få Max og Leila vækket. Godmorgen til Leila og Max. Kan I huske, I har startet en trend? En tøjtrend! Vi har købt tøj til jer, I skal rejse hjem i! Nej! Jo! Til Max! Og et par strømper, ej, som du skal ud over dine bukser. Prøv lige at se, Max. Der står yes. Roders på. Ja, det er flot. Nej, og så lige en lille Roders-bluse også. Ikke også? Er det ikke flot, Max? Det var Max! Der har vi Leila. En Roders-hat. En Roders-hat. Så man rigtig kan se, I har været ja. På Roders. Åh, så kommer de. Ej, for alt for meget. Det bare ej. Ej, hvor er det sjovt. Nå, men nu går vi ned og får morgenmad, og så glæder vi os til at se jer i jeres flotte Roders-tøj. Nå. Nå, nu griner I ikke så meget i dag, hva'? Hva? Jeg var ikke så sjovt i dag, du var ikke så sjovt i dag. Bye. Vi ses. Man kan jo få se, du har været på Roders, ikke? Ja. Sådan. Når I har fået jeres boarding kort, om hvilken gate I skal gå til. Vitte, vitte, vit, bum, bum. Tusind tak for denne gang. Kan I lige vende jer om, så vi kan se, I har tøjet på endnu? Godt, fin outfit. Jeg har bare et spørgsmål til dig. Har du været på Roders? Nej, jeg kommer lige fra London. Så er vi endelig kommet til Danmark. Det er jo Grønland, det her. Og I har stadigvæk jeres tøj på. Ja, det bliver lidt køligt, det her. Når man med ankomst til Danmark, så til vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I så med. Ja. Ha' det rigtig godt. Vi håber, vi ses en anden gang. Det gør vi. Adios, amigos. Hej, hej.